fedt. Det er jo helt fantastisk at se alle på pladsen. Så vi har lavet en rute, der går her fra Bauhaus, og så skal vi hen til Mundfeldtvej, og så kører vi over på Solbue. Og der har vi over på pladsen gjort klar til at køre forbi Jespers Hus. Så den kører rundt, og så kører alle bilerne forbi Jespers til Lykkefødsdagen. Vi står forbi Jesper, fordi jeg bliver 60, kommer ind i sin tredje alder.